Hvad synes du om den nye skolereform? Jeg synes, at den nye skolereform er rigtig dårlig, sådan overordnet set, fordi jeg synes, der er en masse elementer, som ikke er gennemtænkte. Man siger, at skolereformen skal gøre eleverne klogere og gladere for at gå i skole og sådan noget, og så indfører man en meget lang skoledag, som jeg tror, rigtig mange elever bliver rigtig trætte af. Og så oplever jeg, at mange lærere siger, at skolereformen gør, at de ikke kan lave spændende undervisning, fordi de ikke har så til at forberede sig, fordi der er så meget kaos omkring den skolereform. Så hvis jeg fik lov at bestemme, så synes jeg, at man skulle rulle skolereformen tilbage, og så tage nogle af de gode elementer, der er, fordi selvfølgelig er der også et par gode elementer, indføre dem, og så sørge for at snakke med elever og lærere og folk, der ved noget om skole og pædagogik, spørge dem, hvad skal der til for at lave en god skolereform? Så tror jeg, du vil få et andet svar, end det svar, politikerne er kommet op med. Hvad tror du, der har været formålet med den nye skolereform? Jamen, jeg tror, der er mange formål. Et af formålene er helt sikkert, at elever skal klare sig bedre til PISA-tests, som er de der nationale tests, man tager hvert år, ikke? Dem er der nogle politikere, der synes er rigtig vigtige, at vi klarer os rigtig godt på. Jeg er lidt ligeglad, fordi det der test siger ikke sådan rigtig noget om, hvad du kan i et fag, fordi det er en meget lille del af faget, der er testet i, og det er... og de er ikke så gode. Men der politikere synes, det er rigtig vigtigt. Så det er en af grundene til, at man har lavet den skolereform, ikke? Og så tror jeg også, at man fra Socialdemokratiets side har ville virke handlekraftig. Ikke? Nu gør vi noget ved problemerne og sådan noget. Men udfordringen er, at jeg oplever, at de har gjort problemerne værre, end de var i forvejen. Tror du, at børn bliver klogere på den nye reform? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Altså, jeg ved ikke, om jeg tror, at vi bliver dummere. Jeg tror bare, at vi bliver det samme. Men jeg tror, hvis du ser på de testresultater, der kommer ud, så tror jeg, vi kommer til at se, at børn er blevet meget, meget klogere. Fordi nu ved lærerne godt, hvad det er, der bliver testet i. Og så er de bare ligesom, med den sparsomme tid, de har, der prioriterer de tiden til, at børn bliver gode til at tage test. Eller unge mennesker bliver gode til at tage test. Og så klarer vi det rigtig godt at følge testene. Men skolen skal også kunne meget mere end gøre os gode til at tage test. Den skal også gøre os til demokratiske borgere. Og, altså det er jo virkelig nogle kæmpe store ting, man skal kunne. Blive gode venner og god til at snakke og god til at være menneske i virkeligheden. Og det tror jeg, at skolereformen gør os dårligere til. Fordi der er så mange dårlige elementer. Synes du ikke, det er tidligt at have engelsk i første klasse, når man tager i betragtning af, at børn i første klasse, når man kan læse eller skrive? Jo, altså, jeg synes, det er en spændende, men også lidt svær diskussion, fordi det er ikke mit indtryk, at man skal kunne sit eget modersmål perfekt, før man kan lære et nyt. Og engelsk er et meget, meget vigtigt fag. Men jeg synes, det er et kæmpestort problem, at man ikke har lavet undervisningsmaterialer rettet mod indskoling, altså 1., 2., 3. klasse, før man går i gang med at indføre faget. Fordi det betyder, at de bøger, som man får, når man starter og skal have engelsk, de er enten helt vildt dårlige, eller også så skal læreren hele tiden finde på noget selv, fordi der ikke er nogen bøger, ikke? Kom nu, tak for en kul. Fordi jeg var så energisk. Så jeg tror, det kan være fint nok, at man i hvert fald prøver af, at det er godt eller dårligt at have engelsk i 1. klasse, men man skal sørge for, at der er tjek på det, inden man indfører det, fordi ellers bliver det bare kaos. Og så synes jeg, at engelsk er et rigtig vigtigt fag, fordi vi skal blive gode til engelsk. Og så håber jeg, at de lærere, der har den 1. klasse, meget mere leger engelsk. Altså, jeg kan huske, da jeg lærte dansk, der var det sådan noget med, at vi legede med bogstaver, ikke? Og vi lavede fjollerim og sådan noget. Ja. Det var virkelig fedt, tror jeg nok. Og det håber jeg, det gør det samme med engelsk. Altså, sådan noget. Lege med lyde og sådan noget. Ja. Jeg ved, hvordan de gør det. Hvor stor en forskel tror du, den nye skolereform gør? Det kommer på, hvad du mener. Forskel på hvad? Forskel på elevernes karakterer? Ja, bare generelt sådan. Generelt forskel. Jeg tror, den kommer til at gøre en ret stor forskel. Jeg ser allerede, at nogle af de rigtig dygtige lærere, vi har rundt omkring på vores skoler, siger deres job op og finder noget andet at lave, fordi at deres opgave er for svær at løfte, og fordi de har for lidt forberedelsestid og hele det der historie. Jeg ser også, at de af mine venner, som ikke er startet på en uddannelse nu, som har overvejet at lave uddannelsen, vælger den fra, fordi at forholdene ude i folkeskolen er blevet for sindssyge eller sådan, ikke?
Og så ser jeg, at rigtig mange af de forældre, som har kloge børn, og som er rige, de sender deres børn på privatskoler i stedet for folkeskolen, fordi at det, man kan i folkeskolen, er blevet dårligere fra med den nye skolereform. Ikke? Ja. Så jeg tror, det gør en kæmpe stor forskel, hvis folkeskolen ender med at blive en B-skole for de forældre, der ikke har råd til at sende deres børn på privatskole, og hvor de dygtigste lærere ikke gider arbejde, de vil hellere arbejde et andet sted. Så jeg tror, vi kommer til at se forskellen forstået negativt med den her skolereform mange år ud i fremtiden. Fordi det tager 100 år at bygge et skolesystem op, men det tager i virkeligheden kun 1 eller 2 år at nedlægge det igen. Ikke? Og det er jeg meget bekymret for. Men jeg tror også, vi kommer til at se den forskel, at eleverne kommer til at score bedre i tests, fordi man ligesom lærer det, de skal for at score godt i testene, eller sådan, ikke? Ja. Og ikke alt muligt andet. Og det er jo i virkeligheden også rigtig problematisk i forhold til, hvad skal skolen og sådan noget. Af de lidt større spørgsmål. Var det svar på, eller hvad du det? Ja. Mener du, at undervisningen er blevet dårligere? Ja, altså jeg ser i hvert fald, at mange lærere siger, at de har mindre tid til at forberede en god undervisning. Ja. Og jeg tror, at jeg er selv uddannet skolelærer, og lige nu er jeg jo studerende på universitetet. Men når jeg har været i praktik, så har det første, man gjorde, det var ligesom at lave sådan noget helt basic, sådan kedelig undervisning. Indtil man ligesom følte, okay, nu har jeg tid nok til at gøre det spændende, og lave et eller andet klippe klister, eller lave et løb, eller lave nogle opgaver, som sådan er... Det der står i det spørgsmål. Som er sådan lidt mere, hvor man bruger kroppen. Og hvis du ikke har tid til at forberede, så får du bare den der, nu går jeg, vi stopper på side 8, vi starter der, ikke? Og det synes jeg er rigtig problematisk. Og så tror jeg, at mange unge mennesker har rigtig svært ved at lære noget i de aller sidste timer i løbet af dagen, fordi der har man bare været på i 6 timer eller sådan noget, ikke? Det kender jeg godt. Det kender jeg godt. Men det der med, så har man bare tysk i 7. lektion, ikke? Og man gider bare ikke, og man vil bare gerne hjem. Ja. Og måske skulle vi hellere lave nogle kortere undervisningsdage, men hvor der var så kvalitet i det, man lavede. I stedet for, at du strækker det ud over en hel dag, og så er det sådan lidt halvkedeligt det hele, og der, ikke, man bliver bare træt af det. Ja. Har I nogle planer om at ændre reformen? Ja, vi har sgu masser af planer. Masser af planer. Men der er ikke noget flertal, der vil være med til det, som det ser ud lige nu i hvert fald. Altså i Folketinget, der stiller vi en masse forslag om, hvordan man kunne gøre reformen god. Eller hvordan man kunne gøre den bedre, end den er. Ikke? Altså lad os sige, at den der lektiecafé bliver ikke er obligatorisk næste år. Det vil de indføre. Obligatorisk lektiecafé. Ikke? Lad os give lærerne med til at forberede sig. Lad os lytte til eleverne. Jeg tror virkelig, at jeg kunne komme op med sådan 150 sider med alle mulige forslag, som vi stiller. Og lokalt på Rådhuset, der stiller vi også en masse forslag om, hvordan er det, vi kunne gøre skolen bedre. Desværre er der ikke flertal for særlig mange af dem. Fordi de borgerlige, altså de højreorienterede, Venstre og Konservative og det Radikale og Dansk Folkeparti, de synes, at reformen er skide god, og at man bare skal fortsætte det spor, man har gået på. Så sådan er det jo nogle gange i demokrati, at man er i mindretal med alle ens gode idéer. Så må man jo stille forslagene og diskutere dem med folk, men det kan også, altså, sandsynligvis kommer det ikke igennem. Hvad vil være dit ideelle bud på en ny folkeskolereform? Det er sgu et godt spørgsmål. Jeg tror i virkeligheden, hvis man skal tage den på starten af, så tror jeg ikke, at det er min opgave at finde på et bud, som er sådan den forkromede plan. Ja. Fordi jeg tror, at det man skal gøre, det er, at man skal holde et møde, hvor man inviterer elever, lærere, skolebestyrelsesmedlemmer, skoleledere, politikere, folk, der ved noget om pædagogik, sådan folk fra andre lande, som har lavet gode skolesystemer, samle dem og sige, okay, hvad virker ligesom rundt omkring i verden, og hvad kan vi gøre, og hvad er gode idéer? Og så samle alle de idéer, og så lave en skolereform på baggrund af dem, der faktisk ved noget om det at gå i skole. Ikke? Så det tror jeg i virkeligheden er første prioritet. Men kunne vi ikke det, så synes jeg, man skal lave nogle kortere dage. Man skal have mere aktivitet i undervisningen.
Og det betyder, altså sådan mere, at du skal bruge din krop meget mere, når du lærer. Og det betyder, at din lærer skal have ordentligt tid til at forberede sig. Så skal du have en demokratisk skole, hvor eleverne har en langt stærkere stemme i skolebestyrelsen, og man skal have genindført klassens time, og man skal have styrket elevråd, og man skal have... Nu rammer jeg bare op, det håber jeg okay. Ja. Man skal have mere samfundsfag, det synes jeg er rigtig vigtigt. Så skal man sørge for, at de børn, som har svært ved at gå i skole, de får hjælp til at gå i skole. Og det kan enten være, at man ligesom tager dem ud af skolen og giver dem et specielt tilbud, eller at man sørger for, at der er 2 lærere i nogle af klasserne. Særligt i de små klasser kunne det være fedt med 2 lærere. Og man kunne virkelig gøre ret mange ting, ikke? Og måske skal mange af beslutninger også være nogle, man tager ud på den enkelte skole. Elever og lærere sammen om, hvad er det for en skole, vi gerne vil have her, og hvad er det for nogle principper, vi gerne vil have. Og så synes jeg, at der er en masse tests og en masse kanonmål og sådan nogle ting, som politikerne siger, at I skal lære. Ikke? Så skal I lære om Christian den 4. og H.C. Andersen og sådan noget. Det synes jeg bare er noget pjat. Det kan lærere og elever skulle da godt finde ud af sammen, hvad er det, der er det fede at lære noget om her. Og I skal jo nok lære noget om, hvad et eventyr er, uden at have læst alle H.C. Andersens eventyr. Eller sådan. Og det kan godt være, at Christian 4 ikke er den vigtigste i hele verden, hvis man har en skide god mulighed for at komme et eller andet sted hen, hvor du kan lære noget om noget andet, som også giver dig en forståelse for, hvad historie er, ikke? Nu er det så historiefaget. Det synes jeg, det tænker jeg kunne være nogle alle mulige spændende ting, man gør. Man kunne gøre virkelig mange spændende ting. Det var det. Tak for det. Det var så lidt.